I dag er det fredag. Woo! Hvad laver familien Mønster på en fredag? Det skal I få lov til at få et indblik i. Jeg kan høre fjernsynet, det er tændt, så må ikke Naja, hun ser fjernsyn. Naja, hvad laver du? Hvad laver du? Ser fjernsyn, spiser chips og drikker sodavand. Det ser godt nok hyggeligt ud. Er det fint, det er fredag? Jeg gør det også i hverdagen. Gør du det? Det gør du i hvert fald ikke, Naja. Det gør hun ikke. Skal vi se, hvad Max han laver? Jeg er lige bange på, vi aldrig. Hej skat! Hvad er jeg skal bare lige vise, hvad familien Mønster laver en fredag. Hvad laver du? Facebook? Ja. Og hvad sker der herovre? Jeg må lave en film over. Hvad sker der? det er da Emil, der er på besøg. Nej. Max han sidder på Facebook, og Emil han ligger bare og chiller lidt for sig selv. Lad os se, hvad Truckerfinn han laver. Vi tager lige snigeren og går den her vej. Han er i hvert fald udenfor. Skat? Ja. Hvad laver du? Jeg læser erhvervsbladet. Truckerfinn han sidder og læser erhvervsbladet. Ja. Drikker cola og spiser chips. Nej. Jo, du gør. Det er så cola med lidt cola. Vodka i. Nej, det må du ikke sige, det er for børn det. Nå, det er cola. Du drikker cola. Det er cola på 5,6%. Og spiser chips ja. Og læser erhvervsbladet. Man kan jo kun blive klogere. Det er meget varmt. Ja, meget varmt. Sådan. Lad os se, hvad fredagen ellers byder på. Lige nu skal vi bare sidde og slappe af, fordi det er mega varmt. Klokken er nu snart 6. I er ikke kommet ret meget videre, vel, Truckerfinn? Det er stadigvæk varmt. Det er mega varmt. Men vi har da fået Naja ud. Naja er kommet væk fra fjernsynet. Skal være ude og lege i det her gode vejr. Mor, kan vi ikke lave video i dag? Jeg er i gang med at lave video nu. Jamen sådan en video til min kanal. Og hvad skal den handle om? Ben Mønster, kan du være gæst? Skal du klar på en video? Truckerfinn skal med en video. Bare han lyder meget begejstret. Han er faktisk helt oppe at køre lige nu. Han er faktisk helt oppe at ringe. Prøv lige. Ej, hvor det klør i øret nu. Han er helt oppe at køre. Naja, jeg tror far han er klar. Lad os se om Naja hun får overtalt hendes far til at lave en video. Lige nu er den her video ret kedelig, for vi sidder bare og koger her i varmen. Og magter ikke ret meget. Okay, jeg tror at Naja hun har fået overtalt hendes far til at der skal filmes. Og det skal være en video der hedder What's in the Box. Og jeg er i gang med at prøve på at finde et eller andet klammer, som de skal gætte, hvad er. Lige nu er jeg ved at rise ned i kogende vand. Det kan jo være, at de tror, det er melorm eller sådan noget. De får i hvert fald at vide, at det er noget dyr. Jeg forsøger at finde noget sjovt. Max, nej. Vi laver video. Okay, ja. Altså til Nias. Og vi skal finde noget ulækkert til den der What's in the Box. Altså, kunne vi bare proppe dig derind? Hvor er sjovt. Har du ikke lige et eller andet ulækkert? Nej, jeg har ikke noget. Har du ikke noget ulækkert? Nej. En ulækker sok? Ja, det har jeg faktisk. Jeg tror, det er lort tidligere. Har du trådt i en lort? Anden lort. En anden lort? Så vil vi gerne have din sok med. Her, mor. Hej, Max. Så, det er din nu. Den er med i en, den er med i en video. Ja, det var også lidt. Okay, det var også lidt. Ja, det er kun fantasi, der sætter grænser jo. Jeg filmer lige, hvad du laver. Du prøver på at lave mad. Noget, der er typisk i vores familie. Midt i madlavningen, så skal der altså også lige laves en video. Det er bare typisk. Jo, det er meget typisk. Ja, men midt i det hele, så skal man stoppe med madlavning, og så skal man til at filme. Så lige nu, der tror jeg lige, at du stopper det, du er gang i. Ja. Så nu skal vi lige have filmet den der video til Naja. Naja, du er klar? Ja. Ved du, hvad du skal sige? Ja. Og vi skal lige... Max! Maxe! Hvad? Der skal lige spørge sig af din musik, for vi filmer. Nå, så gør vi det. Kuku. Kuku. Ja. Så må I kigge. Okay. Ja. Okay. Og hvad skal vi så? Så skal vi stikke hænderne ind. 3, 2, 1, nu. Ej, Ben. Ej, det føles som slim. Er det dine fingre, eller hvad er det? Jeg valgte en gang. Så jeg har en tape på, den er gået op. Jamen, der kan jeg få fingeren ind, jo. Nå. Ikke noget tape, ikke kan løse. Nej. Nej. Så. Så. Et point til mig. Det er en anden blomst. Ej. Er det æderkopsmænd? Det er lidt noget griseri, når vi laver video, er det ikke det? Har vi til papir mere? Nej, lå det lige hen af papir. Altså, jeg har jo ikke vasket fingre endnu. Vil du ud at vaske fingre? Nej. Sult på fingrene. Vi er fuld optagelse med Nias video her fredag aften. Vi har ikke fået mad endnu, men... tusind tak fordi I tog med, og så håber jeg bare, at I kan smide et like, hvis I vil lide den her video.
Vi er nu færdige med at filme Nayas video. Hvordan var det, Naya? Ulækkert. Var det ulækkert? Ja. Okay, men du... Og så går jeg videre i madlavningen. Du kan trykke og finde, og vi går videre med madlavningen. Og der er selvfølgelig også altid noget opvask efter sådan en video. Hvem stemmer for, at det er far, der tager opvasken? Hvem stemmer på, at det er mor? Ja, det gør jeg da. Okay, så afstemningen er afgjort. 2-1 hey. Til Trokkerfin! Nu er Trokkerfin i gang med den helt store grill. Og Naya, hun sidder og ser YouTube. Naya? Naya, hvad er det, du skal her om aftenen? Hvad skal du her om aftenen? Hygge og spise chips og slik. Nej. Hvad har du som job, Naya Mønster? Dæk bord. Dæk bord, lille skat. Jeg stay med dig, dame. Ja. Juhu. Ud af dæk bord, nu. Jasmini, du ligger lige og chiller dig i solen. Godt, Naya. Nu er Naya ved at gøre hendes job. Det er et job, hun har hver aften. Det er bare noget, de har sat mig til. Nej, det er det altså ikke. Det er et job, du elsker. Godt, skat. Du er ret dygtig til det. Vi mangler bare lige en tallerken. Vi mangler der flere tallerkener. Fordi vi har en ekstra til at spise i dag. Oh, skal vi gætte, hvem det er? Så kan du bare... Nå, for ellers kan du bare prøve at gå ud og se, hvad det er for en sko, der står ude i bryggersæt. Det er Emil. Det er Emil. Helt klart. Altså, det her, det er Emils sko. Og det er min sko. Og der er lidt forskel på mig og Emils tær. Så vi skal have Emil til aftensmad i dag. Ja, skal han sove her? Ja. Så er familien klar til at spise. Er det godkendt, Max? Stabilt. Det er et stabil måltid. Madro. Så er aftensmad indtaget. Var den god nok? Nej. Nej. Bøffen var mega dårlig. Det den eneste, der synes, at bøffen var god, det var hende her. Naya, hun tager en aftengyngetur. Og skal vi lige gå ud og se, hvad drengene laver. Drengene, de er ved at stå på skateboard. Max, han er lige ude at blære sig lidt. Ej, Max, det var ikke meget blære i det. Kom så, Jæver, du kommer med i vores vlog. Ja, det var flot. Sådan, flot. Var Max? Og vi lader drengene fest for sig på selv. Mine, den får lige dens aftensmad. Nogle gange så står den jo på tørkost, men i aften er det jo fredag, så den får så lige en bøf. Er det lækkert? Mini? Mini? Mini! Mini var slet ikke engang tyk, det er kød. Det viser bare, hvor sej en bøf vi fik her til aften. Det var bare ikke godt nok. Men okay, vi ser, hvordan det går, når vi skal sove herude. Vi må se, om vi overlever. Det skal nok blive hyggeligt. Vi overlever måske. Måske! Vi må se, om vi overlever 10 km væk fra vores hus. 10 meter væk fra vores hus. Damn. 2 meter. 1 meter. Ej, 1 meter. Ja. Vi overlever måske. Vi må se, om vi overlever. Nej. De står der i bokser, kan vi se. Okay. Drengene, de er åbenbart rimelig friske endnu. Ja. Er I friske? Ja. Yes. Det er været lidt cool, at vi har drukket. Vi går i seng nu. Kan I så godt? Ja. Vi ses i morgen. Det gør vi. Det gør vi. Bare giv en gas. Yes. Godnat. Godnat. Så skat, nu ligger vi herude ja. I udestuen. Det gør vi i en rigtig... Den er rimelig hård, den her seng her, skal jeg lige helt til at sige. Men det er da smukt udenfor. Ja, det kan vi så ikke se. Der er bare nogle fliser, skat. Nå, det kan jeg ikke se fra... Det kan vi ikke se. Nå. Og Naya, hun ligger derhen et eller andet sted og sover. Ja. Nå, Naya, sover prøv, ikke prøv at stikke armen op, Naya. Kuk! Hvor er du henne, Naya? Okay, Naya, hun sover. Men Vi snakkes lige med i morgen. Hvor er du henne, skat? Godnat, søtte. Vi snakkes lige med i morgen og se, om vi kan komme ud af sengen. Det er et spørgsmål. Om vi er fuldstændig rejbrækket, eller hvad vi er. For lige nu er jeg i hvert fald. Kan I sove godt? Nu går vi i seng. Godnat. Godnat. Okay. Jeg ved ikke, om man lige kan fornemme, hvor hyggeligt det er her. Man kan overhovedet ikke se nogen stjerner. Skat, jeg kan se én stjerne. Det er mega hyggeligt. Nu er vi romantiske og ligger og kigger stjerner. Det er bare så hyggeligt. Der er så bare ingen stjerner. Jo. Godmorgen. Åh, vi sovet lidt derude, og jeg har været ude at løbe, og jeg har været nede og hente morgenbrød. Og jeg har lavet kaffe. Eller ved det.
Så mangler vi tøserne. Nu må vi ud se, hvordan de har det. Og jeg fik faktisk lige en fiberspring i hovedet løb. Det var ikke så godt. Nå, sådan er det. Jeg bare lige ligger og snurrer. De ligger rigtig og hygger. Godmorgen, Naja. Godmorgen, Naja. Og Mini er frisk. Godmorgen, I to. Er I vågen? Nej. Hvad? Musse? Musse? Er du vågen? Nu skal vi have morgenmad. Kuk, kuk. Okay, det er tydeligvis ikke ret meget reaktion herindefra. Nå, men op det skal de, for vi skal have noget morgenmad. Godmorgen. Godmorgen, halløjse derude. Så er det meste af familien stået op. Ja, og vi er blevet vasket og efter løbeturen, og vi har lige fået morgenmad, så... Bemærk, vi ruller lige tilbage. Vi har været ude at løbe. Fik tårn fiber, men det er noget med alderen at gøre, tror jeg. Trucker Finn, han kunne ikke helt holde til det. Nej, glemte nok at varme lidt op, men... That's it. Du spurgte bare de 500 meter, så... Nå, det går væk igen. Ja. Men vi har overstået en vild hyggelig fredag. Ja. Har sovet vildt godt i udstuen. Så nu vil vi runde den her video af, og så må vi se, hvad det bliver her næste gang. Men tak fordi I så med. Ja. Tak fordi I gad at se den her video. Opfør jer ordentligt derude. Ja, det er vigtigt. Yes. Vær søde ved jeres mor og far. Især mor og far. Det kan vi jo godt sige. Også ja. Jeres søsken selvfølgelig. Ja. Ha' det godt. Så... Vi ses i næste video. Mej. Mej. Hej.